Jamen, grunden til, at jeg inviterede dig i dag, det er, fordi jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad gør personer, når de nu får en eller anden form for angst, eller psykose, eller hvad hedder det, trauma hedder det i jeres sprog. Hvad stiller folk op, når de har en blokering efter den anden, og kan ikke se sig ud af det, eller har sat sig selv skakmat? Hvordan skal folk forholde sig? Altså når man har angst, så er det således, at vi som avancerede traumaterapeuter, så spørger vi vores klienter om, hvornår har du oplevet at føle dig hjælpeløs eller magtesløs? Og så hjælper vi dem til at erindre sig ved at banke på håndkanten, som er det, vi gør i tankefeltterapi. Så vi erindrer, hvad er det for en oplevelse, jeg har haft, hvor at jeg følte mig magtesløs eller hjælpeløs. Ja. Og den anden ting, vi spørger om, det er, hvornår i dit liv har du haft noget, hvor du har følt frygt, altså en frontal frygt, hvor du har simpelthen blevet så forskrækket eller bange eller rystet sådan, så kroppen den er bare frosset. Så sker der nemlig det, at cellerne fryser lige det øjeblik, hvor jeg er så forskrækket. Så jeg hopper også lidt ud af kroppen, så jeg ikke er til stede i min krop. Og der er det vigtigt som traumaterapeut, hvis man har angst, at jeg hjælper klienten med at være til stede i sin krop. Og det gør jeg ved at banke på håndkanten og vende batterier, lymfedrænere, så jeg kan tåle at være i kroppen, når jeg nu har det her frygt og angst. Og alligevel og kan tale om det. Ja. Den røde tråd ned til, hvornår var du det tidligere i dit liv, og tidligere i dit liv, indtil vi kommer til den erindring, som ligger længst tilbage, og den vil vi gerne hele, fordi den minder jo om alle de andre, som er lag på lag, som giver angst, helt naturligt, fordi hvis jeg har noget, der er så skræmmende her, dybt nede i mine erindringer, som sidder frossen i min krop, som på celleplan, og hvis der kommer mere ovenpå, af lag ovenpå, af andre oplevelser, der er skræmmende. Så til sidst er det jo næsten klogt af kroppen at få angst, selvom det er super ubehageligt at have angst, så kan det være næsten et klogt valg, at jeg er opmærksom på alt, fordi at jeg skal jo passe på mig selv. Jeg kan faktisk ikke tåle at få flere skræmmende ting i mit liv. Ja. Så derfor, som avanceret traumaterapeut, der hjælper jeg dem med at finde den dybeste erindring. Og den heler vi så. En oplevelse kunne være mobning, det kunne være ens forældre døde, var meget skræmmende. Noget, hvor de var helt magtesløse at blive skældt ud, eller noget voldsomt noget, der skete i deres liv. Og så være til stede i det øjeblik, hvor 100% til stede, hvor det er, at du oplever det her traume. Og så arbejder vi med det, selvom jeg var så bange, fordi jeg blev skældt så voldsomt ud, så elsker jeg at acceptere mig selv. Så jeg fortæller mig selv, selvom jeg var så bange, så elsker og accepterer jeg mig selv. Og så banker jeg på meridianpunkterne, mens jeg giver ro til kroppen og sætter flow i kroppen igen, så blokeringen kan ophæves. Den dybeste blokering, som var med til at give mig angst. Trækker vejret dybt og er til stede i min krop, mens jeg fortæller om denne oplevelse af flere omgange. Og så spørger jeg klienten, hvor meget ubehag har du på den oplevelse, efter vi har arbejdet lidt med den. Og hvis jeg så siger, at jeg har 10 i ubehag stadigvæk, så arbejder vi mere med den og får alle vinkler og detaljer med i den. Hvad var det for et ubehag, som falder ned til 2, og det kan være, at hun er nede på 1, og vi har arbejdet rigtig meget med den, at hun faktisk ikke vil give slip på den. Så man kan sige, selvom jeg ikke vil give slip med på den, jeg vil ikke af med min vrede, eller det var så urimeligt, det jeg oplevede, så jeg skal acceptere mig selv. Og så kan de godt komme lidt til at grine af sig selv, fordi der er jo ingen, der vil beholde en vrede eller en angst, fordi den er jo ikke sund at beholde. Men det kan være svært for kroppen alligevel at give slip. Og til sidst så giver de slip på den blokering, eller den ubehag også. Og så... Det er noget med, at du har haft en oplevelse. Har du lyst til at fortælle lidt om det? Ja. Så mens at jeg havde den her skrækkelige oplevelse på Nørreport station, hvor jeg oplevede, at jeg åbenbart havde chikaneret en ung mand ved at spørge, om han kunne skrue lidt ned for sine høretelefoner, når vi sad i en stille kupé. Og det kunne han ikke tåle, så han blev meget vred på mig, og sagde, at jeg larmede, og mine tanker larmede, og min jakke larmede, og jeg turde ikke sige noget til ham, jeg blev faktisk rigtig bange.
Og så sker der det, jeg er jo super stress, når jeg er bange. Og han ventede åbenbart på mig og stod ud på Nørreport station og forfulgte mig hen ad stationen. Og så blev jeg rigtig bange. Og så sker der det, at kroppen den simpelthen får cellesvind i bronkierne, så den kan reagere hurtigere og kan løbe væk, og jeg er fuldstændig i stress om, at jeg skal passe på mig selv. Jeg var jo bange for hvad som helst, om han skulle slå mig ned eller skubbe mig ud foran toget. Jeg vidste jo ikke, hvor gal og vanvittig han var. Og da jeg så tager en cykeltur til Jylland, og jeg sætter foden, efter at have været på færgen, over på Jyllands jord, så er jeg i sikkerhed, for her er han jo ikke. Så reagerer min krop simpelthen med, når jeg tænker, her er jeg i sikkerhed, så kommer reparationen, og den kommer i bronkierne, og jeg har aldrig nogensinde haft astmatisk bronkitis før. Og den kommer så med det, der hedder celletilvækst, for at hele det her cellesvind, der har været, mens jeg var i stress. Og så kommer reparationen med, at jeg simpelthen fik en voldsom astmatisk bronkitis. Jeg var super syg i 5-6 dage, og så forstod jeg egentlig, at det var altså reparationen på, at jeg havde været så bange. Jeg har været på Meta-sundhedskonference på Hawaii, af alle steder i verden. Så ligger Meta University, det ligger på Hawaii, og hver andet år er der så en konference, hvor vi samles, også som uddannede Meta-sundheds practitioner. Og der er dem, der er Meta-sundhedsmaster, de samler, og vi kan så vælge at være deltagende, og det var jeg i år for første gang. Og det var fantastisk spændende at høre de dygtigste, mest vidende undervisere holde foredrag, og der var workshops, og jeg var endda selv på scenen også til at få udredt et symptom. Det var rigtig spændende. Og Lars Myggen, som er fra Danmark, er jo meget dygtig og stor inden for metasundhed, og vi var faktisk 18 danskere, der var deltagende på Hawaii. Ja, og min far er italiener. Er det spredt i Italien også? Ja, det er det. Der er også nogle i Italien, som arbejder med det. Okay. Der er også nogle læger, som har taget denne uddannelse ekstra med metasundhed, og blandt andet er der en læge, der hedder Kvesi fra Tyskland, som har specialiseret sig i øjne. Så han lavede en udredning på mig og mine øjne, hvorfor jeg havde mig nærsynet og bygningsfejl. Så nu har jeg også lært det på metasundhedskonferencen, hvordan man specifikt spørger til at reparere sine øjne. Så lur mig. Jeg får repareret mine øjne og min nærsynethed og min bygningsfejl. Det er det insekter er. Det er et rigtig spændende tegn på, hvordan man kan reparere og hele sig selv med de insekter. Ja. Ved du hvad, jeg vil sige tusind tak, fordi du kom. Og jeg håber, du får held og lykke i fremtiden. Tak skal du have. Tak fordi du inviterede mig.